sammen, og velkommen til den her video, som i dag bliver nummer 2 i den serie, der hedder eBay-tips. Det er sygt lang tid, jeg lavede som den første, og jeg sagde i den video, at jeg sådan nok ville lave et hver anden måned eller sådan noget. Men jeg tror, at det er gået over 2 måneder, sådan set 3 måneder måske, fordi så har jeg glemt den lidt. Og så var der en, der kommenterede for en uge siden, og når så kommer en ny i den her serie, og det gør der selvfølgelig, at jeg glemt alt om, og det må jeg så undskylde, fordi at det virker som om, at jeg ret kunne lide den. Der var andre, der så hellere ville have, at jeg sådan lavet en video om ting, som jeg havde fået, men så meget bestiller jeg ikke på eBay. Jeg bestiller noget, men så når jeg får, altså når det er eBay, så bestiller man for det meste, det kommer for det meste fra Kina eller Hongkong eller sådan noget. Og så tager det virkelig, virkelig lang tid, før det kommer, og så kommer det på noget meget som forskellige tidspunkter, så er det sådan lidt svært sådan, at have det sådan samlet, ikke? Også fordi, at jeg bestiller ikke nok til ligesom at lave en video hver anden måned eller sådan noget. Jeg synes i hvert fald, at jeg vil i hvert fald gerne sådan, selv se det video, og de ting, som jeg tager, det er sådan langt over halvdelen, det er ting, som jeg så har taget ind fra en gruppe, der hedder eBay-tips, hvor folk ligesom har kommet med deres erfaringer om det, så det er ting, som jeg har hørt godt om, så jeg ikke tager nogle ting, som der bare måske er lort, og bare kommer og ligner noget helt andet, fordi man ved aldrig, når man stiller på eBay, men ja, langt størstedelen, det er ting, som folk har kommet med gode anmeldelser om. Så jeg er jo egentlig bare kommet i gang med de her ting. Jeg ved ikke, hvor mange ting jeg har med. Vi lå lige her i forgårs aftes og fandt nogle ting. Jeg vil egentlig bare komme i gang med de her ting. Så den første ting, det er virkelig, virkelig sommeragtigt. Og det kunne være vildt fedt, hvis man skulle sommerferie. Hvis jeg skulle sommerferie, så ville jeg helt sikkert købe den her. Og det er den her, hvad hedder det? Okay, det var lige en mere klam æderkop, den lige kolde på gulvet. Fuck, æder. Nå, okay. Første ting, det er den her badring, den her. Som jeg sygt godt selv gad have, hvis det var, jeg skulle på sommerferie. Og det skal jeg tørre ikke, men fordi jeg skal til USA og sådan noget. Men det er bare sådan, at man ser alle de der kendte på Instagram, de har ude i deres pools, ude i deres flotte pools og sådan noget. Og så har de også de der donuts. Har jeg faktisk taget den med? Ja, donuts. Her er den. Så de er sådan samme kategori. Så en af de to bedre i gaden, i hvert fald sygt godt, ej, og jeg synes, de er mega, mega fede, og så er det ikke engang særlig dyre. Den her donut, den koster, hvad hedder det, 76 kroner, og så er det 13 kroner for fragt, så det er ikke dyrt. Og så er den her svane, den er lidt dyrere, den koster 249, så ja. Men det tror jeg er meget billigt, er det ikke? For sådan en stor bedring, jeg synes, de er mega, mega fede i hvert fald. Næste ting, det er den her taske, som der er sådan en efterligning af en Stella McCartney-taske. Men jeg synes, at bare, at de er vildt, vildt flotte alligevel. Jeg kan godt sådan i designen. Selvfølgelig så vil jeg helst sætte ægte, men de er lidt dyre. Og så fordi, at jeg faktisk selv mangler sådan en, sådan en lille crossover bag. Hedder det? Jo, sådan der over her, ikke? Så den er flot. Jeg har ikke nogen, den er på H&M, og jeg gider ikke bruge den mere, så den har jeg ikke brugt lang tid. Men den her gad i hvert fald vildt godt her, og så koster den 55 kroner, og så er fragten dog lidt dyr, den er så 57 kroner. Men alligevel, det er stadig billigt for en vildt flot taske, den kører lidt over 100 kroner, så ja, den synes jeg bare var vildt flot, og den vil jeg lige tippe jer om. Det næste, det er de her solbriller. Der er sådan flere forskellige designs, men det design, jeg beskriver, det er dem, der er her. Og det er sådan det design, der hedder leopard, green, et eller andet. Men ja, jeg synes bare, at det er vildt flot, de her solbriller, og så koster det nemlig kun 15,5 kroner, og det er måske det, der gør dem lige lidt flottere. Og ja, jeg synes bare, at man kan ikke have for mange solbriller her til sommer, fordi at jeg elsker i hvert fald rigtig meget solbriller, og jeg har solbriller på hver dag i sommeren, om det så bare er hårdt. Hårdt, det har jeg altid, cirka næsten allerede også bare lidt hårdt der og sådan noget, ikke? Og så mangler jeg faktisk nogle, som der er brune. Lige nu, der har jeg kun nogle, der er sorte, og så har jeg nogle, der er sorte og guld. Jeg har faktisk nogle, der er brune. Men ja, jeg har ikke nogen, der er brun på den her måde, hvis I forstår. Jeg har ikke nogen med brun glas, og det synes jeg er vildt flot i hvert fald. Så er der den her øjesky, som jeg så en, der har lagt op på eBay-tips og bare fået sindssygt mange likes. Fordi at det var nogle øjesky, der åbenbart var sindssygt gode. Hun har sådan taget swatches ind, altså hvor hun havde swatchet på hendes hånd, ikke? Og de er sindssygt øjesky. De er sådan mega, mega glimrende øjesky, og så er de vildt pigmenterede, og de ser bare virkelig gode ud. Og så koster de kun 12,50 kroner per styk, og der er gratis fragt, og der er vildt mange forskellige farver, og jeg er nødt til at købe nogle af dem her. Den næste ting er faktisk en ting, som der er blevet spurgt rigtig meget om, hvor det er fra, og det er nogle armbånd, jeg næsten altid på en video, jeg har lige på i dag, der har jeg det her på, som forresten er fra Italien. Det er sådan blevet lavet med mit navn, det ved jeg ikke. Det er der også mange, der spurgt. Det andet, jeg plejer på, det er det her, og det er et fake, jeg ved ikke, om udtaler det, Cartier? I don't know. Fake i de armbånd, fordi det er rigtigt, de koster
Altså, det drømmer jeg ikke om. Jeg ved ikke engang, hvad de koster. Det er bare finde ud af det. Okay, de ægte sølv, de koster 4.900 pund. Så ja, det er pretty fucking mange penge for et armbånd. Ja, det vil kunne jeg aldrig finde på at give for et armbånd. Så jeg har fundet på eBay, og der koster det kun 18,5 kroner, og de ligner rigtig, rigtig meget på en prik. Så de er bare mega flotte, og man kan både få dem i guld og i sølv og i rose gold. Og så kan man også få guld og sølv og rose gold med sten. Jeg ved ikke, om rose gold også kunne med sten. Men jeg har bare de sådan helt almindelige. Jeg har dem ikke med sten, fordi det er ikke så meget mig. Men så er en lille diamant, der sådan sidder inde imellem hver af de der cirkler, tænkte jeg. Ja. Så der var jeg i hvert fald efterspurgt rigtig, rigtig meget, så tænkte jeg at tage dem med, fordi at det er faktisk noget, altså det er nok det, jeg har købt eBay, jeg har brugt allermest. Så det er, og jeg overvejede at købe dem flere og flere, fordi det er så vildt fedt, når man sådan har mange på, ikke også? Så, og vi er bare vildt billige. Næste ting, det er ikke noget, jeg har hørt anmeldelse på, men jeg så den her palette, og så tænkte jeg bare, wow, hvis jeg virkelig er sådan, ikke også? Og det er den her palette, I sin har, og så ved I nok godt, at jeg tænker, at den er sindssygt flot, og den har mega meget glimmer, og så kan man få den i flere forskellige farver. Jeg har valgt dem, der er sådan mange farver, så kan man få nogle, som er med forskellige sådan guldnuancer, nogle med sølvnuancer, nogle lidt mørkere, man kan få nogle flere forskellige, og så koster den kun 13 kroner, og så er der så også 13 kroner for forsendelse, så 26 kroner for en vildt flot palette, og så hvis den ikke virker, så gør det ikke så meget, når den er så billig, vel? Men jeg synes i hvert fald bare, både sådan design på indpakningen, sådan guld og skinner, og så øjenskyggen også, de er bare sindssygt flotte, så ja, det synes jeg, de var rigtig, rigtig flot. Og så har jeg faktisk endnu en øjenskyggen, jeg har faktisk to øjenskyggen eller mere. Og den næste, det er en Too Faced efterligning. Den kan ikke være ægte, fordi den koster kun 18 kroner. Og så 16 kroner for besendelse. Men det er denne her, og jeg synes bare, den har en vildt flotte farver, og den vildt flotte matte farver. Og så har den præcis det samme design, udseende, indpakning, som Too Faced. Og ja, hvis den virker godt, så. Og hvis det ikke gør, så igen, prisen er så mega, mega billig. Det gør, hvis det ikke virker. Det sidste, det er ikke noget efterligning, og det er sikkert noget billigt lort. Det er det jo. Men billigt lort kan faktisk sige for rigtig, rigtig pigmenteret, når det kommer til øjenskygge. Og de her øjenskygge, der får du 252 forskellige øjenskyggesfarver for 51 kroner, og så er der gratis fragt, og det er sindssygt. Jeg tror, det ser kæmpe plette, og så er der sådan tre plader i, hvis du så kan tage op. Det er i hvert fald sådan, at det ser ud, ikke også? Og jeg gad sindssygt godt bare have sådan en billedplade med alle mulige forskellige farver, hvis man nu skal lave et eller andet sindssygt look eller sådan noget, ikke også? Så behøver det ikke altid være MAC eller det dyreste, fordi altså, så føler jeg sikkert ligesom vise, at det bare er farven, ikke også? I kan bruge til lige meget, hvis man mærker. Yes. Men det der bliver det overvejer jeg seriøst rigtig, rigtig meget at sige hjem, fordi at, det er rigtig mange farver til ingen penge. Og hvis de virker, så lige meget. Næste ting, det er faktisk noget, jeg bestilte hjem, der jeg fandt det, og det er den her brow pencil, som er en waterproof eyebrow eyeliner eyebrow pen pencil. De har sådan nogle syge navne. Og så er det sådan en, den er sådan skarp i det. Det er sådan, jeg tror også Anastasia Beverly Hills, der laver sådan en. Jeg er ret sikker på, og så er det en efterligning selvfølgelig, og den koster kun 5,5 kroner og gratis fragt. Så ja, og så er der flere forskellige farver, ikke kun sort, grå, lysebrun, mørkebrun, mediumbrun eller sådan noget. Så, eller blot, det kan jeg ikke huske. Men 5 skylde farver mener jeg det af. Og så er den bare sindssygt flot, og jeg har bestilt den i Dark Coffee, er der en farve, der hedder. Den farve har jeg bestilt den i. Så har jeg en anden ting med. Er det den sidste ting? Nej, det er ikke engang. Nej, den anden sidste ting, det er den her powerbank, fordi jeg gad sindssygt godt til en powerbank her til sommer, når man skal ud af det mulige sted, fordi der er man ud som hele tiden, og der går måske lang tid, før man kommer ind og kan få strøm igen. Og jeg ejer faktisk ikke en powerbank. Men så fandt jeg den her, og den koster nemlig kun 33 kroner. Og det er vildt billigt i forhold til, hvad man kan finde den til i butikkerne eller på sådan alle mulige andre hjemmesider. Og synes jeg, at 33 kroner er vildt billigt. Så kan man selvfølgelig, ja, den her har jeg ikke hørt anmeldelse på. Det er en af de ting, jeg ikke har, men så ved man selvfølgelig ikke, om den virker. Men det tænker jeg, at den gør ikke. Den sidste ting, det er de her shorts, som jeg faktisk vildt godt selv gad have. Jeg har nogle, eller jeg har haft nogle på tit, fordi jeg ikke min søster har nogle, som jeg har stjålet nogle gange. Og de er bare så flotte. Og så har de sådan, de går også sådan her, sådan at de er lange på inderlårene, og så er de korte på yderlårene, og det gør, at ens ben kommer til at se tyndere ud. Og dem gad jeg sindssygt godt selv at have. Det har jeg hørt anmeldelse på. Det var en blogger, der havde lagt ud, som linket til bloggen på den der eBay-tips-side, hvor hun har skrevet om dem, og hun blev rigtig, rigtig sådan positive over, så man både på dem i hvid, og man kan få dem i sort. Så ja, og så koster de kun 27 kroner, hvilket er vildt billigt. Jeg ved, hvis jeg så gav det 300 kroner, 200 kroner.
eller sådan noget. Det var egentlig alt, jeg havde fundet til denne her gang, og så håber jeg stadigvæk så meget, at I kan lide de her videoer, så det var sådan et tips og ikke sådan anmeldelser. Men ja, i hvert fald så håber jeg rigtig meget, at I kan lide en video, og så ses vi bare i min næste video. Hej!